Har du pengene eller hvad? Ja, omkring det, så... ikke helt... Ikke helt det. Du har 24 timer. 24 timer er ikke nok, jo, altså... Har du et problem? Ah, det er fint. Godt. Så kommer jeg afsted med dig. Jeg har fucket op. Jeg nåede ikke at betale min tid. Jeg har 24 timer til at skaffe den 50.000. Jeg har brug for din hjælp, jo. Nej, ikke en bank, men jeg har en idé. Mød mig hos mig om 3 timer. Husk at tage mørkt tøj på. Godt, det så, mand. Der er planen. Vil du røge hus, eller hvad? Nej, men vi bliver nødt til at lave den prøve. Det mener jeg ikke. Kom nu. Rasmus, det er den eneste mulighed, jeg har, okay? Jeg bare roligt, der er styr på det hele. Det er en sikker plan. Jeg har bare brug for en ekstra mand. Men kan du ikke? Hvad mener de andre med Victor? Chef, du ved, jeg ikke stoler på Victor. Det er den eneste, jeg stoler nok på. Okay, jeg skal nok prøve. Hvad skal vi gøre? Okay, der ligger det her hus ned ad den her vej her. Jeg har lidt øje med det. Der er ikke nogen hjemme hver onsdag aften. Okay? Det er jo i dag. Altså, hvordan skal vi nå det? Ikke tænk over det. Jeg har bare brug for, at du kommer. Du skal bare være driver. Du skal bare være på udkig. Og du skal sørge for en bil, okay? Okay, det kan jeg godt tage. Se. Det er klart. Okay, bare drej ned her. I så siger du det, eller hvad? Ja. Hvad så? Hvad er planen? Jeg er styr på det. Du behøver ikke tænke over det. Du skal bare holde på udkig. Og ring til mig, hvis der kommer noget. Bare parker herovre. Så fint, så skal du smutte, før de andre kommer, altså. Okay. Jeg er styr på det. Så er det lykke. Jamen, jeg er fucking styr på det, altså. Nu gør vi prøve. Fuck, man. Fuck. Shit. Ja. Jeg er styr på det. Jeg har pengene. Ja.
nok kørt. Der er ikke Jeg nok. ved det godt, men røveriet gik galt, okay? Nej. Jamen, jeg har bare brug for ekstra tid, mand. Får lidt mere tid. Du har fucking ekstra tid. Han får lidt mere. Du har 10 timer mere. Tak. Så vi ser det nu. Du så